Hej hej, jeg er Benny One, velkommen til noget mere Faction Action, sammen med Gaxing in the Bixing, and the Birching in the Merching, and the Boning in the Benny One-ing. Jeg skal have noget mad. Faction Action. Velkommen i dejlige løg. Du kaster noget mad på mig, eller? Ja, kan jeg lige min serie for nogle dejlige løg? Ej nej, undskyld, det var ikke så serie, jeg kaldte for nogle dejlige løg. Nej, det er din egen serie, du kalder serie. Jeg kan love det for min serie, ikke? De er bare 10 gange bedre end Gekse serie. Ja, ja. Men altså, jeg har Night Vision til min serie, så det ikke bliver til. Jeg kan ikke se, hvad du laver, Gekse. Du har kastet én gulerod til mig. De er nære i svin. Du må lade til at følge med, hvis du skal have mere. Super Pershing and Emerging. Prøv lige at kaste noget mad på mig. Definerer du bedre? Det var Det var fandme heldigt. Hvad siger du, Benji? Definerer bedre på, at at de ser min kanal, jo. Eller ser min video. Hvorfor? Nå, det var bare Hvad baserer du det på, da? Jeg siger ikke, hvad jeg baserer det på. Jeg siger, hvordan du definerer det. Hvordan definerer du det, da? Nå, men no particular grund, reason, nothing. Hvad er din definition der? Så kom ind, hvor Gex, hvor var der var det der obsidian henne? Jeg har det i kisten. Jamen det vi skal mine jo. Nå, var det ikke lige her ved den der jord der? Jeg tror jeg blokerede med jord. Det kan godt være, det var det der hul der. Tror det her, det herinde. Det er sgu hyggeligt. Nå, men det her det er så et sted, hvor der ikke er noget claim overhovedet. Det er vores. Jeg gør jeg tror sgu jeg tror sgu, vi er lidt tør for redstone. Du er tør for redstone? Det tror jeg sgu også. Hvad fanden har du bygget redstone? I gulvet. Har du bygget hvad fanden er det her for et sted? Jamen det er imellem, du skal ned her. Jeg er blokeret af, for man ikke skulle kunne finde bare og så er du blokeret af med cobblestone, som man tydeligt kan se, der har været nogen. Ja, men ja. Åh, det er lige hernede, Benji. Kan du sige det? Jeg skal lige sige, at hele den her grot, det var fyldt med lava, og nu er der kun den her. Ej, har du ikke noget? Har du en spand vand med, Benji? Ja. Åh, fuck det. Gæst, kunne du også dig en spand vand, altså? Hvad er det for noget? Nej, du stjæler. Hvad er det for noget merching in the... Hvad? Du stjæler ting, Benny, du gør. Hvordan fuck vil du have, at jeg skal stjæle en spand fra dig? Jeg kan ikke bare sådan pille i dit inventory, vel? Jo, du gør, men du piller. Du bestemmer hele tiden, mand. Det er dig, der bestemmer hele tiden, mand. Du er min mor. Altså, jeg er altså ikke jeres parterapeut. Og jeg har egentlig ikke lyst til at høre på det. Bare lige... Og du må gerne, meget gerne kommentere det. Ja, så kan vi se, at Gekse ligger hårdt ud med at råbe og skrige som en kælling. Og Benny han står bare og ruller øjne. Det er så som en kælling. Fuck. Til den her, der jeg elsker det er et hysterisk kvindemenneske. Hvem? Som ikke kan stoppe. Nej. Nej, jeg har gjort. Nå, Benny, stop lige det vand, det ikke, så de kan bruge min superbrygge. Stop det vand, det er sådan, når den kunne en gang, jo. This is my rice. Som vi kan se, så var det ikke lang tid til, at kan jeg mene den? Jeg har sat den op, så jeg kan se, hvor meget jeg mangler EXP i mining hele tiden. Hvordan har du gjort det? Det er, når den kommer frem, så kan man skrive slash scoreboard memrum keep. Når den er fremme, når du går level op. Så bliver den sådan låst. The burgeoning lord says. Unknown command, fuck you. Skal den virkelig være op, før man kan gøre det? Det var da irriterende. Jeg tror, jeg er i level mining. Men det er meget godt at have den, at sådan skrevet den, og så hedder det... hvis den siger unknown command, så er det ikke den rigtige. Benny, hvad level er du i mining? Jeg er 174. Jeg er level 300. Jamen, det er da også en god rente. I have no rife! And I'm not hacking with my rife. Det her, det kunne være nice at have det her obsidian, hvis det bare var ligesom gravel, bare sådan. Det burde give mere mining XP, at ja, det synes jeg altså også, når vi snart mine. Altså. Nu når obsidian koster lige så meget diamant, det, ikke, så burde det også give lige så meget som diamant. Ja, det på den her server, der er alting, jeg ved ikke, alting var sygt lavt, så sådan et stykke obsidian, det koster næsten det samme, som diamant gør. Selv lige på 60 og købe et stykke obsidian for 45, det er fuldstændig sindssyge priser, man. Diamant burde give i 100 eller 1000 eller sådan noget. Fuck nogen snyder derhen. What, no money? No money? Suck a cock! Suck a cock!
No. The cocking and the sucking, ikke? Prøv lige at tage en kaffe, du. Hvorfor er jeg begyndt at sige ikke så meget? Ikke? Det er fordi, du får Bornholm af. Jeg siger det hele tiden, ikke. Ikke. This was my... Birch, hvad er... Captain Choco, hvad du prøver at sige det? Det er ikke noget, jeg siger ingenting. Hvad siger du? Hvad er det, du prøver at hoste op? Hvad er det, du prøver at hoste op? Hvis man nu siger, skrådstræk mining, og så skrådstræk keep scoreboard. Nej, det er noget med... Nej, det er ikke sådan, det fungerer. Det er noget med, det er noget med scoreboard eller et eller andet. Scoreboard? Ja, det er der ikke. Birching, ikke? Birching. Lad os keep birching. Så går han ikke nogen steder, jeg kan godt lade for. Jeg kender de der PvP-psykopater der, hvor der er en, der skriver sådan, er der nogen, der er frisk på en 20 mod en? Bare en, der selv skriver det? Ja, yeah, you're not hacked. Altså, når man skriver det på den måde, ikke, så siger de der 20 mennesker, så siger de bare, aah! Og så er han bare sådan en mega hacker, ikke? Hvis der er en, der skriver 20 med en, så er det, ej, det er legit, da jeg har sådan en stensvær med sharpness 3000 på, så... Altså det bedste, det skulle være, at så skulle de sådan 20 med en, ja, så alt det der, de skulle have ingen læderarmer på, og så et pind i hånden. Ja, så bare sådan en pind ind om. Enchanted pind, ikke? Så du ved godt, det kun er for show, ikke? Fordi en pind skader lige så meget, som en hånd. Vil jeg sige ikke, så skulle det være en enchanted pind, ikke? Unbreak, pind skulle jeg unbreak in 5, yes, ikke? Benny, ved du hvad jeg fandt ud af, man kunne købe spawn? Nej. Bedrock. Kan man købe bedrock? Ja. For meget? 55.000 for et stykke. Ja, okay. Og en diamant sælger for 60, ikke? Det er sådan, never going to have any. Vi bygger bare en base i det, ikke? Ja, vores base om til bedrock. Er der lag lige nu, fordi at, jeg synes, jeg miner... Det er der ikke. Obsidian nu, og så kommer det igen. Det går sgu ikke, det der. Det er bare dig, der på drugs, altså. Det går sgu ikke, Gixen. You cannot use a superbreaker, kokkesakker, kokker. Lad os lige smide vores svær ud i et sort hul, fordi jeg skal sgu aldrig komme ud af det. Nej, ikke vand. Jeg skal lige have lov til at mine det her færdigt. Nej, vi skal lige vente lidt. Ikke birching. Endelig kapsen chokoning. Det er faktisk ret lækkert at have en base, man ikke kan komme igennem. Altså, ja, den er faktisk, nu er det meget fedt, at man ikke kan komme ud. Ja, man kan heller ikke komme ud. Vi lever af cabin, for hvis ikke vi var tre, så er vi blevet fuldstændig syge på den her grund derinde. Det er fandme tjerne. Bare begyndt at knippe køerne eller sådan noget. Ej, jeg vil ikke klippe. I got no homies! I cannot speak to anyone! Altså, Gexen er jo fuldstændig voldfældet i at ikke at lukke det hele til i Obsidian. Så ja, der var bare lige... Kunne... Fordi det var, at de kunne lige komme igennem. Der var lige sådan et hul, lige kunne få sprængt igennem med Creeper, og så kastede de en Ender Pearl ind, så kom de ind på den måde. Ja, jeg forstår bare ikke, hvorfor man havde ikke bare gulvet af Obsidian. Jamen, fordi at det var under et bedrock, så jeg troede, det var solidt hele vejen ned, så jeg ikke kiggede under. Og der var åbenbart et hul under bedrock, hvor de kunne komme igennem, og bare var normalt sten. Ja, det er, hvor man siger, faction noob. Altså, vi har forstået, så de fleste, nu er vi jo i main world, ikke? Men de fleste, de gør det, at de tager til Nether. Og så laver din base enten midt ud i sådan noget lavapøl, eller under lavapølen. Hvad? Altså, jeg ved, at der er en af dem, der har en base 300.000 blocks væk fra spawn. What? Så ved jeg, at der er en stor faction, der bor ned under en sø af lava nede i Nether. Og så ved jeg, at der er en anden stor faction, der bor cirka 2.000 blocks væk fra spawn i Enderworld. Altså, de bor simpelthen i End. Okay. Så bare mine ud, og så fjernede broen, og så bare lavede sådan en platform med et hus på, midt ude i end, et eller andet sted langt væk. That's some heavy shit right there, Benji. Og vi bor bare i en gigantisk Hitler-inspireret bunker midt på... Under hvad var den inspireret i? Hitler-inspireret. Det må jeg, den her må du skulle tage helt alene, du. Det er førerbog. Yep. Okay. McFrey! McFrey, green man! McFrey, man! Jeg kan falde ned og få acrobatics. Ja, det er mega nice. Så træn vil bare hoppe ud fra højvest. Så får du en chance for, i stedet for at du sådan falder ned og brækker benet, så ruller du sådan rullefald, ikke? Mm. What? No money! No money, ja, sucker! Yeah!
Suck my kokainum. Nå, kokainum. Michael Levan! Hey, det var der, det var facing. Ding, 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 ding. Arh, kæft, man, det er en øjeblik, man. Så står du og whiner over, at du skal have vand, og så der står du ikke så bare sådan, nej, det er for meget vand, sådan ikke. Men det er fint nok, det er dig, der bestemmer, ikke? Ikke? Jeg skulle ikke få dig vand i hovedet hele tiden, altså. Det er ikke mig, der bestemmer. Okay, jeg siger, at du putter dig selv i den der offerrolle, altså. Den der rockerrolle, eller hvad siger du? Rockerrolle. Altså, nå ja, om det er jo dig, der bestemmer, så har du allerede sagt, om det er aldrig nogensinde dig, der kommer til at bestemme, fordi du har ikke ryggrad nok til at gøre det. Ikke, altså. Siger du, at jeg kan noget ryg? Ja. Du er en frø, du har en meget grøn. Hvordan holder mig så op, altså? Tynd ryg. Jamen, det gør du med muskler, du. Du er simpelthen bare frø, en stor muskelbund, altså. Det er brusk. Det er brusk, det hele. Brusk. Brusk og musk. Brusk og min ryg bliver holdt op af størknet fedt, altså, yes. Jeg bliver holdt op af hans nakkebøjle, mand. Ej, hvor er det fedt, mand. Og så den, siger folk, mand, I snyder, I har obsidian huset. Den bliver, den bliver holdt, ved du det? Min ryg, den bliver holdt op af, at Gex har bestemt, den skal være oppe. Pure determination. It's pure will. Pure will. Jeg mener, de der gamle ridderfilm der. Jeg er konge, jeg befaler dig at blive rask. Jeg er pest. Ja, men du befaler at blive rask. Det befaler jeg dig. Okay. Kan man det? Jeg har ikke set den der mand på syge konge der, han befaler sine tjenere at være raske. Nej. But I have cancer, sir. Be fresh in your face. And ass fresh in your ass. Sagde han det? Take aspirin. Ja, sagde han. Det er ikke løgn. Det er ikke noget sted at finde på, fordi det er lige... Så han har promeret ass fresh, ja? Det gør han. Det er the ass fresh king of assness. Siger du, at der er en konge, der har opfundet ass fresh? Ja, vi kom sgu for sent på den, Burching. The merchant. Burchant. The merchant. Burchant the shogunning. The shogunning. Okay. Oh, I love the faction action life, altså. Det er amazing in S, altså. Yes. Har vi ikke nogen fucking healing potions eller et eller andet, altså? Det må du sgu ikke bruge på det der pis der, mand. Det skal kun bruges i krig, ikke? Nå, Benny, jeg synes, vi skal tage min det øverste lag først, som du selv sagde til mig for 3 timer siden. Er det ikke det? Stedet for at stå min det nederste lag hele tiden, fordi det bliver noget mere pis i længden. Jamen, det er jo dig, der bestemmer, så jeg går op her. Ja, det var dig, der sagde det jo. Jeg tror ikke, jeg filmer, ikke filmer det desværre. Der har du ikke nogen beviser der. Heldig lille svin, hva'? Ja, du fyrer bare krudt af, mand. Du er vild, jo. Du er ikke nyt. Ja, jeg er krudt røven, ikke? Ud med det. Out with the clut, da. Out with the clut! Kæft, man. Landstack? Om to obsidian blokke? To stacks, man. Yes. To stacks? Yes. Det er sådan noget hack og pis, det, altså. Hva? Ja, jeg har ikke engang min gode pickaxe med, altså. Hvor er det taget 12 minutter af mig, næsten? Ved du hvad, jeg henter sgu lige min gode pickaxe, så går det stærkere, ikke? Ved du hvad? Jeg går sgu hjem, du. Ej, så cancel du min teleport, din fede. Gør det? Ja, med vand. Gør det? Fuck. Ej, prøv lige, jeg skal lige holde op med at høre, hvad du siger. Mand. Store svin, mand. Fuck, du er... Jeg kan bare drukke dig imellem, sat. Yes. Nej, jeg skal ikke teleport af hjem. Nu er du. Åh, ja. Hvad var det, man skulle skrive? Keep scoreboard eller sådan noget? Slash F keep eller sådan noget? Ja, sådan noget med scoreboard, med mod keep. Ej, jeg har sådan noget træstam herovre, den skal lige muffe i mig her. TP Benny, den fede spasser, der bestemmer Brunson. Nå, men jeg er lige gået tilbage til Hume. Hvordan fanden kommer vi så tilbage dertil igen? Vi går op ned ad mig der. Som jeg har blokket af. Kokblokket af, ja. Kom, jeg prøver lige at skrive back, jeg ved ikke om det virker, men jeg synes det... Look at that, look at that. Ej, kom op i skeletfarmen, mand. Fuck my rose, altså. Fuck, hvor fuck har vi alle de enderpøls fra? Det er nogle, jeg har fået. Hold da kæft, mand. Jeg har fået det med glade seere, der taknemmeligt har doneret dem, fordi jeg gav dem tonsvis af diamant, som jeg har fået fra en anden, som, altså fordi jeg gav dem noget stolt cobblestone med mit navn på. Jeg havde chantet og sådan noget. Meget lang historie, altså. Bare nyd dem, ikke? Nu skal vi den vigtigste ting her, den har her jo. Oh yes. Look at that. Look at Lucas. Look at that. Ja, er det, det er din boner, du står peger på. Ja. Look at it. Look at it. Lucas it.
Nej, jeg lavede den bunker længe. Bunker, jeg lavede den til tre bogmede. Vil du have bogmede, Benja? Nej, det er værre, men jeg brugte 5 XP UIs. Hey, der er et navn der, eller? Nej, det er Birchie. Okay, du, får den, du får den igen, sådan der. Ej, det har du bare ikke gjort, den du. Nej, den er her, sorry. Åh, nej, jeg har den her, jo. Nej, det er den, kan du tage den? Ja. Ej, ja. Nå, Birchie. Åh, it's the first person in 15 minutes. Fortæl mig, hvad du har lavet. Ej, vi tager en party, man. Fortæl mig, hvad du lavede, Birchie. Hvad har du lavet? Må vi se, hvad du lavede, Birchie? Det er show me your crib, altså. Det er jo pisse langt. Så ja, altså, jeg gik herind, ikke? Hej, så gik jeg herind. Så var jeg herind. Det var at tage en fængselsliv, det her, mand. Sådan er det, hvis man vil være i sikkerhed, så må man leve i et fængsel. Det er, altså, det er sådan er det, ikke? Ah, GG, mate. Hvad sagde du lige der? Hvad er man på shankle? Pig face. Cockblock, sagde jeg vist. Ej, man kan ikke se forne kørende mere. Man kan ikke se forne, nej, det er fordi, der ikke er nogen forne. Det er der meget god forklaring på, Gek, som spørger her. Det er fordi, der kører hernede, ikke? Så er der ikke nogen forne. Det er derfor, du ikke kan se forne. Skide merchant, altså. Skal du ud, eller hvad? Er det, du gerne vil? Så kom der. Så kom der. De kan jo ikke engang komme ud af den der løve, der sådan står åben. Du skal jo heller ikke få dem til at gå ud, din kæmpe hat. Det gør jeg sgu da heller ikke, mand. Hatman. Det gør jeg da ikke, altså. Cracker fucker, man. Hvorfor står der en lille kode på muren så? Det er sgu bare lige luft. Kan jeg ikke give den navn, egentlig? Jeg skulle have to som name tags. Benny, han er gang med at destruere vores faction lige så stille indefra, ikke? Skulle mig, der leader af den. Jeg skulle sådan en name tag den. Skal jeg lige give den her ko et navn? Hvis du kalder den Dinnerbone, så vender koen på hovedet. Dinnerbone? Ja, hvis du går ind... Har du givet name tag et navn? Nej. Skal man det skal først, gøre, eller hvad? Skal du først du kan lige, du kan lige få den her. Hvis du tager den anden nemlig, så kan du... Er det en stor D eller en lille D, man skal lave for at få ting til den? Jeg har lige fået at vide, at man kan det nu af dig, så det er sådan lidt... Kan du ikke prøve at research Dinnerbone name tag? Bare skriv det. I'm going to google the shit out of you. Ej, det koster 5 levels. Ej. Giv det så navn, jeg pfarme, mens Bia kan... Kan ikke bare højre klik på den, eller hvordan skal man gøre? Du skal først putte navnet ind i... Putte skiltet ind i anvendelsen, giv det... på den måde. Og så giv det til ko. Men jeg vil gerne lige se, man... Jeg ved bare ikke, om det skal være stort D eller lille D for at køre venner. Det kunne godt se ud som om, at det kunne godt se ud som om, det var et stort D. Okay, fint. Så men jeg er ikke helt sikker. Ellers spændende, så skal du ikke skrive din her bog med et lille B, og så skriver jeg det med et stort D. Så... Det er for sent nu. Okay. Altså alle de steder, hvor jeg har set det. Kan I højklikke på Birching med den her, og så give ham et nyt navn, eller hvad? Ja, bare give den gas. Åh, det kunne man ikke øve. Ej, det er stort set. Alle steder, eller hvad? Sådan der. Stort D. Jeg får fucking Claus af at være henne, mand! Jeg får Claus! Jeg kan tage det! Jeg kan tage det! Velkommen til GXP Gaming, som nu er opdødt til Claus. I cannot take it! Claus Gaming. Jeg tror bare, det er welcome to the studies Klaus in cabin fever. Claus Gaming. Det er da visuelt, altså det er Claus, det er nice. Claus Gaming. This is my rise. Bare fedt at have en klan, der hedder VIP 123. Vi har snart 6 dage med... Nej, jeg er VIP, you cannot do shit, så lad jeg krevere. Krevere. Fuck, hvor tager jeg lagt tid, så lad jeg krevere, det er ikke skrebs, altså. Jeg hopper bare ned fra en høj. Gør du det? Må jeg lige prøve at mærke her? Det er det, jeg kalder cabin fever, det der, mand. Hop op og ned. Jeg skal bare hoppe hele dagen, mand. I gotta get that. Please, lad det være din bog med et stort D. Jeg håber virkelig, det virker. Det er så nice. Bare ved, at vi gør det her. Velkommen til den her let's play i dag. Så skal vi bare bruge 20 minutter på at hoppe ned herfra. Ja, det er det her, vi skal livestreame. Oh, yes. Okay, jeg håber, det virker. Jeg håber, det virker. Hvis man laver et nametag, der hedder J.E. Altså Jeb med et lille... Med en underscore til sidst, så vil en ko, eller en... Undskyld, et får skifte farve. Ja, så er det! Hvad siger du, hvor er han henne?
Oh yes. Hello, dinner girl. Fuck, hvor nice. Altså, der er sådan en ko herude. Hvor kommer kigge her? Hvor kommer kigge her? Yes, I'm coming. Hvor er du henne? Har du givet en lille ko den havn også? Hvor fanden er den henne, der løb rundt herude før? Ah, ja. Der er den. Hvad hedder den? Hvad har du kaldt den? Det er vores kæleko. Hvad har du kaldt den? Den må godt løbe rundt herude for. Det er den eneste ko. Det er den eneste ko, der gerne vil løbe rundt herude. Jamen, så pres den ind i main room. Kom her, lille skat, jeg skal lege med. Det patter, så kom her. Jeg skal lige have noget weed, så. Nej, Birk, du slog den ikke lige med. Ej, jeg slog en ihjel. Den har et hjerte tilbage. Birk har nakket lige med diamantsvær. Jeg slader, Birk, jeg slader. Kan du mærke det, jeg slader? Bare et slag til en eller anden art, så dør den der ko for evigt, altså. Men da den opvokser op, så får den mere liv, selvfølgelig. Hvad, har du også? Du har en guldrød, det er mustansk her, eller hvad? Nej, det skal have weed. Hvorfor fanden gider den så ikke følge med? Kom her, din lille douche. Kom her. Ikke slå den, så ved du godt, at du dør. Ja. Kom så, din douche. Hvorfor går den væk, altså? Det ved jeg sgu da ikke. Har du weed i hånden? Kom så, din kæmpe nar, altså. Nå, det var tilfældet, når en ko på hovedet, den knipper med en ko, der vender den anden vej, så sådan noget. Jeg har en ny 60'er! Åh, ja. Pro cow. Kom her, yes. Jeg skal ind til, og vi kan ikke få den igennem døren jo. Vi skal også til stop. Ja, det var hyggeligt at have med jer alle sammen. Been one. Sammen med Gixen, and the Bixen, and the Birching, and the Merching. Og nå, vi er det ko. Nej, snart.